Thomas, og jeg er produktionschef her på Cylindric. På Cylindric der arbejder vi med at renovere og recertificere trykflasker. Det er både højtryksflasker og det vi kalder LPG gasflasker, som man nok kender fra sin havegrill og så videre. Og vi renoverer omkring 400.000 om året. De skal ind og trykprøves og recertificeres en gang hver 10. år, så man er sikker på, at sikkerheden er i orden. Og det er det, vi lever af. Så vi fylder altså ikke noget gas i her, men vi får dem fra de store gasselskaber, renoverer dem, sætter dem tilbage dertil, så bliver de fyldt med gas, og så ender de ude ved kunderne. Ja, så vi har jo samarbejdet i over 20 år, så det er et langt samarbejde, vi har, og et samarbejde, vi har været rigtig glade for. De to ansigter, jeg har kontakt med, jamen det er jo sådan en som Jesper, der står for aftalerne. Og det er jo altid en smilende mand, der kommer ud, og en, der er til at tale med. Vi har haft et rigtig godt samarbejde. Og have sådan en som Lars Meier, som egentlig er det ansat, vi sætter på jer, og det vi møder derude i hverdagen, er næsten uvurderligt for os. Han kommer altid, når vi har brug for ham, og det er det, der betyder rigtig, rigtig meget. Men i hverdagen, der er det jo den service, som I leverer til os. Når vi har brug for at få hjælpen, og tingene ikke fungerer, jamen så står jeg der. Og det er det, der helt klart betyder noget, og det var det, jeg vil fremhæve over for andre, hvis de skulle kigge på jer som leverandør. Det er svært for mig lige at pege et sted, hvor I kan forbedre. I gør det rigtig godt i forhold til de behov, vi har. Faktisk, da vi skulle til at genforny vores truckaftale her, så har man jo muligheden for at kigge sig lidt omkring, men vi var slet ikke interesseret egentlig at kigge på andre end jer, fordi at vi har haft sådan et godt samarbejde med i 20 år, og I har formået at servicere os så godt, som vi gør. Så det har vi kun ønsker om at fortsætte med.